Hvor har du været henne? Hvor har du været henne, Smuls? Over at købe noget. Du må selv finde noget, hvad I vil have. Her. Den her, den er hvidt brød med kylling og bacon. Nå, den tror jeg nupper. Okay, og den anden er mit kulturen. Og den næste er en med ost og skinke, og den er mørk. Okay.